At bo på Camp Jensen Camp er noget af det sejeste, jeg nogensinde har prøvet. At bo i et telt, luksustelt, hævet lidt over jorden, helt ned til Marafloden, hvor at der er krokodiller, der er flodheste, der er storke, der er elefanter, der kommer ned og bader, der er giraffer, der er alt lige uden for campen. Når du sidder og spiser frokost, så sidder du og kigger på tingene. Det er så fantastisk. Det er imponerende, og så er de også utrolig søde. De siger, at vi skal føle os hjemme. Det gør vi også. Ja, fantastisk. De siger ovenkøbet, at det er vores nye hjem. Ja. Og det passer. Fantastisk. Det er lige til at få tårer i øjnene af. Altså, jeg mener, da jeg kørte ind igennem porten her, der var ligesom alle følelserne fra første gang. De vældede bare op i en. Og vi glæder os til at komme ned og opleve alle de ting. Altså, bare se naturen bagved. Altså, vi glæder os til at komme ned og opleve alle dyrene. Opleve at komme tæt på dyrene. Og så personalet hernede er jo super. Altså, der er jo personale, der genkendte os, da vi kom herned, selvom vi kun har været her for et halvt år siden. Så det er fantastisk. Og så er der også forventningens glæde til de oplevelser, vi havde sidst. Og så må jeg så sige, at det er fantastisk at komme herned anden gang. Og så få så mange fantastiske oplevelser for første gang. Nye dyr, nye måder at se dyr på og sådan noget. Det er super. Ja, og nye fantastiske billeder. Ja, og vi er stadigvæk ikke færdige. Nej. Det er en fantastisk camp at bo på. Nogle lækre telte, som fungerer virkelig godt. Godt med, der er et bad ude bagved, og toilet foran er gode. Udsigten er jo kanon, og jeg vil tro, den er det, uanset hvilket telt du får her. Så har du en god udsigt, og er fantastisk at være her. Flot personale, der gør alt for en. Og god mad også. Jeg synes også, jeg kan supplere med. Jeg synes, det er enormt afslappende, fordi når du kommer her, så skal du ikke tænke på, at nu skal jeg købe det, nu skal jeg købe det, nu skal jeg købe det. Du får det alt serveret. Det er inklusiv dine drikkevarer. Der står kaffe og te til os hele tiden, hvilket, synes jeg, gør det rigtig afslappet. Måske, hvis du har lyst til at have noget, så kan du bare gå herop og tage en kop kaffe eller te eller noget.
så professionelt sted. Dygtige folk. Hjælpsomhed over alle grænser.